Hej og velkommen til vores første Minecraft XD tutorial. Vi vil lære at vise hvordan du putter texture packen ind på Minecraft, og det er den vi bruger ind på serveren. Så ja. Det første du gør er at åbne din browser. Og så kan du gå ind på den her. Linket vil være i deskriptionen, men den er også være inde på jeres hjemmeside. Den er først færdig den 25.11. Men ja. Så går du ind på den her Newcraft, skråstrej vækst texture pack. De andre er lige meget. Den tror du på. Så kommer du ind på den side, der hedder adf.ny, og den bliver der om i 5 sekunder. Ja. Og ja. Og så tror du på skip ads, og så er du færdig her, inden trackeren. Og så kommer du ind på Mediafire, og ja, så gemmer du den. Jeg foretrækker at gemme på skrivebordet, så det vil jeg gøre. Og ja, så tror jeg på gemme. Sådan der. Og så den her side skal du på igen, så den kan du bare lukke med. Så har jeg den her, du kan se. Og for nogle har det bare at køre, og nogle af det, for mig er det den der. Så skal du skrive procent, appdata, appdata, og send igen. Og så vælger du den her Minecraft selvfølgelig. Og så den der texture packs, og den vælger du selvfølgelig. Og så går du sådan der, og putter den ind. Og ja. Så er du færdig med den her, den skal du bruge igen, lukker den ned, der. Og så tager du Minecraft, og kører det. Og så kommer du ind og logger ind. Og så har du gjort sådan. Og mods and texture packs går du sådan i. Og så hedder du Newcraft and Vector T-Pack Zip. Done. Single player eller multiplayer lige meget. Niklas Sebastian det hedder i off-game. Og in-game hedder vi SFBO for Sebastian. Og Niklas Beast for Niklas. Ja, kort ind. Og så kommer ind på vores Minecraft, jeres bane, eller i vores server. Og I vil se, at det er noget helt andet. Og når I kommer ind på serveren, så vil I helt klart se, hvad der får vi vælge den her texture pack. Det, ja, det synes vi bare, det passer godt ind. Og ja, håber du kunne bruge det. Og ja, tak fordi du så med. Håber du har en fortsat god dag, og håber selvfølgelig også, du vil abonnere. Håber vi ses på serveren, og du må også gerne tjekke vores Facebook-side og vores hjemmeside, som er færdig den 25.11.2011. Ses.